Hvad sker der? Hvad? Jeg kan det stadig ikke. Så bliver den ikke springe. Og Det er for en dårlig kæde. Kig af. Hallen. Altså, det skal bare være klædestol. skal vi se, den er god. Hvis den er dårlig, den er god. Ikke se den? Det bliver færdigt. Den skal vi slukke hos. Nej, den ryster pisse. Skal vi se. Men lige rammer du, mand. Og skud, det ligger helt derovre. Og alligevel rammer du. Nej. Fuck, det er godt ramt. Jeg er jo professionel, men prøv at kigge. Ja, det må gerne være lige der. Stod der. Jeg drejer bare rundt nu. Kan du med? Yeah. Så mangler vi 3 nu. Nej. Nu mangler vi 2. 2 trickshots. Den mine, det er bare sådan nogle, der er med i filmen. Nej, det er sgu. Det var der, jeg har 3. Du filmer, ikke? Nej! Jo. Den er god. Okay, man. Jeg har ondt i den her.